Kom, vi laver et interview. Ja, problemet er bare, at der er ikke nogen mennesker på gangene på den her tid. Ej, det er rigtig nok. Wow! Ej! Sisse! Hej, Werner! Kom! Jeg kan godt spørge dig om ting. Det kan jeg ikke tro i mig. Hvad synes du egentlig om Superdøgn? Det er mega fedt. Nice. Ja. Yeah. Nice. Okay. Ja, som I kan fornemme, så er humøret højt her klokken... Hvad er klokken? 20:03 om natten. Skal vi kigge ind i en klasse? Spillende. Ja, jeg er med. Hej. Hej. Wow, wow, wow. Yes. Yes. Hvad? Stenet. Videre. Ja. Er I i godt humør? Er vi i godt humør? Jeg er i godt humør. Jeg ved ikke, altså, det er som om, du lidt har overtaget min humør. Ja. Nå, men altså, det er fint nok. Det er fint nok. Er du glad? Ja. Det er glad. Er du glad? Hej, Hanne. Hej, Hanne. Hanne, hvad synes du egentlig om Superdøgn? Jeg synes, det er helt vildt fedt. Er det fedt at have Superdøgn? Hvad synes du om Superdøgn? Det er pissefedt. Men jeg går nok lidt træt. Perfekt. Freak. Okay. Er det fedt at have Superdøgn, piger? Ja, fedt. Hvor humøret er virkelig højt herinde. Okay. Jeg tror, I hører dem. Fuck. Nej. Nej. Hvem er I? Nej. Det er fandme tæt. Jeg er lysegrøn. Fuck, så hvad er det, vi ser på den der skærm deroppe? Jamen, det er simpelthen stillingen. Okay. I Superdøgnet.